Goddag, mit navn er Mortenhorst Christiansen, og i dag skal vi snakke om AIDA-modellen. AIDA-modellen bruges i stort omfang i forbindelse med annoncer og reklamer. AIDA-modellen består af 4 punkter, som vi vil komme ind på nu. Allerførst har vi attention, som på dansk betyder opmærksomhed. Det er den her del, som fanger øjet. Det kan være tekst eller et billede. Den her del er normalt placeret i den øverste halvdel af en annonce eller reklame. Dernæst har vi interest, som på dansk betyder interesse. Det er den her del, som får læseren til at fastholde interessen. Hernæst har vi desire, som på dansk betyder ønske eller begær. Det er den her del, som får læseren til at ønske, at han havde produktet. Denne del består ofte af en masse positive ord omkring produktet og hvad produktet det kan. Og til allersidst har vi action, som på dansk betyder handling. Det er den her del, som får brugeren til at købe produktet. Denne del indeholder ofte billeder af produktet og information om, hvor man kan købe produkter. Her ser vi et billede af selve AIDA-modellen. Min personlige huskeregel for den her model er, at man skal forestille sig en pyramide, som egentlig vender forkert. Det specielle ved den her model er metoden, modellen behandles på af virksomheder. Man følger nemlig punkterne nedefra og op, og altså ikke opfra og ned, som det mest logiske vil være. Det handler altså om, at man først skal finde ud af, hvilken handling man vil have ens kunde eller forbruger til at udføre. Det kan være det selve konkrete køb, eller så kan det også være noget helt andet, som for eksempel at like en bestemt ting på Facebook. Dernæst skal de finde ud af, hvilket ønske de vil opfylde. Det kan være i samarbejde med Maslows behovspyramide eller lignende. Efter det skal de finde ud af, hvilken interesse de vil skabe. Man kan skabe interesse på mange forskellige måder. Nogle reklamer prøver at skræmme os. Et godt eksempel på det her er de her forskellige sikkerhedssele-reklamer, som ved hjælp af voldsomme billeder og lydige tv-reklamer kan chokke os til at huske sikkerhedsselen. Andre prøver ved hjælp af humor at få forbrugeren til at grine. Det skaber et bånd til reklamen, og man kommer til at netop huske den reklame, fordi den var så sjov. Til allersidst har vi det øverste punkt, nemlig attention, som i en annonce kan opfyldes ved at være meget fremtrædende med forskellige farver og prangende overskrifter. Det er altså ting, som skal tages ud af vores daglige fokus, bare lige et kort øjeblik, som kan føres videre til de andre trin af AIDA-modellen. For at skabe en bedre forståelse, prøver jeg her at bruge AIDA-modellen i praksis. Lige her ser vi en reklame for Bilka. Det første vi lægger mærke til er selvfølgelig den prangende overskrift. Det hvide på det sort, og det sort på det gule. Her fanger reklamen din opmærksomhed. Vi læser dernæst teksten og skaber straks associationer med den velkendte børnehistorie. Det er her, hvor vi allerede skaber interesse for produktet. Dernæst læser vi de positive ting omkring produktet. Vi ser, at vi kan få gratis slik og gratis mad, samt chancen om for at vinde 1000 kroner til at shoppe amok for. Lige der blev vores ønske skabt for produktet. Til sidst så spænder vi selvfølgelig ud af døren og plager vores forældre om at komme afsted. De siger ja, og du får slik i lange baner, mens Bill kan lige have skaffet 2 nye kunder, som alligevel skulle handle ind. Og på den her måde er det sidste og mest afgørende punkt opfyldet, nemlig handlingen. Det her det var et kort eksempel på, hvordan man egentlig kan opstille en reklame via AIDA-modellen. Tak fordi I gad at kigge med. På gensyn.